Welcome to another video. That just been a big rain. Holy shit, I'm sure you can see that. But I'm not under your spindle. Do I break it? Yeah. Oh, hey. Okay. If I do it. Oh, okay. Hvordan skulle man også vide det? Altså. Okay, hun kommer ikke i hvert fald. Hun kommer jo ikke så. Okay, jeg går lige under. Og lige... Du kan ikke se mig. Jeg får nøje over det. Hvad fanden? Hvorfor skal det larme så meget? Fugl. Hvad sagde den? Brug man fuglefoder til eller et eller andet? Du skal ikke grine. Det er ikke sjovt, når man griner. Nej! Nej! Bukker jeg mig? Shit! Okay, jeg skal bare skynde mig nu. Døren er åben. Der er fri bane. Hun kan ikke flygte fra mig. Day free. Shit, man. Jeg tror ikke. Nå. Shit. Jeg går under. Du lever. Okay, hun kan ikke se mig.
Okay. Dann können wir einfach den Oh, ein Figurjack. Shit, man. Der war sehr den mit Klappe. Oh, ja, jeg ved godt, at grunden til, at der ikke har været nogen videoer de sidste 3 dage, det har altså været grund af, at vi har holdt konfirmation, som måske også mange af jer har gjort. Vi har simpelthen holdt konfirmation, og så kunne jeg ikke lave videoer, så det var derfor. Jeg gemmer mig lige hurtigt. Nå, jeg går over igen. Op igen. Ja, nu er der fri bane. Aha. Hvad fanden? Det var ikke det, jeg havde bedt om. Okay, jeg står lige klar. Det er det eneste sted, hun kan komme. Håber jeg. Jeg har aldrig klaret Granny. Og det kommer jeg nok heller aldrig til. Rolig. Du lyver. Jeg tager sprinten. Jeg gjorde det. Okay. Ja, så kan du ikke finde mig, hva? jeg håber, hun går. Men tæt hun en bjørnefælde. Hvordan kommer jeg fri? Hun kommer! Nej! Og jeg må undskylde, hvis lyden på alle mine videoer, den er ikke særlig god. Det er fordi, altså jeg bruger ikke professionel udstyr på noget. Til noget, altså jeg bruger altså ikke professionel udstyr. Jeg bruger bare et headset, og så bum, boys da. Og så er det godt. Jeg bruger ikke alt muligt sindssygt mikrofon. Jeg gjorde det ikke noget. Men hvad? Men nej. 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 Du gør det ikke. Du sætter ikke speederen i bund. Nej. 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 Nej, jeg tør ikke. Jeg vil se. Nej. Okay, det var eddermame med nøjeren.
Hvis I vil se mere Granny, eller bare flere videoer, der kommer ud, så skal I bare, ja, så skal I bare like den her video, og skrive en kommentar, og så kan det være, at jeg laver mere Granny, eller nogen. I kan også selvfølgelig også skrive spil, som jeg skal prøve at spille, og der er altså kun 60% af jer, som, der er faktisk 60% af jer, så der ikke har subscribet, for der er 40% af jer, som har subscribet. Så jeres 60%, I skal lige subscribe, og så kan det ikke tælle, det kommer op på 100. Og det er jo mega godt. Hæt, det larmer. Kan man ikke lige gøre et eller andet? Nå, hvis I vil se mere Granny, så bare smid et like og subscribe. Og ja. Yeah. Så, ja, hej.